Så er vi her i København, og jeg øver med Philip Jers, og vi skal øve noget repertoire, for vi skal også lave en tribute til Tuts Tiedemann og Svend Asmussen. Vores to store idoler. Og vi glæder os rigtig meget til forhåbentlig at komme ud og vise jer, hvordan det kommer til. Ja, hvad? Ja, det var faktisk det, jeg tror, jeg var.